Camargue er en af de ældste racer i verden, sandsynligvis til stede før vores æra. Spørgsmålet om hans forfædre forbliver, vi ved ikke, hvilken indflydelse østlige, berberiske, asiatiske og keltiske heste kan have haft. Det antages, at hver især spillede en mere eller mindre vigtig rolle, når de reproducerede sig indbyrdes i naturen. Flere teorier er blevet fremsat, men ingen er en sikkerhed. Den første ville være, at Camargue er en hest, der er hjemmehørende i regionens moser. En anden antager, at den var påvirket af berberhesten, som den deler visse egenskaber med. En tredje sporer indflydelsen fra keltiske heste, som var populære for deres kampevner. Den fjerde ville være, at solotræhesten ville være i familie med Camargue-hesten. Det sidste ville være, at Camargue-hesten ville nedstamme fra Przewalski. Hvorom alting er, så er det sikkert, at vilde heste er blevet nævnt i Camargue i hvert fald siden romertiden. I 1729 blev de første hingstedepoter etableret i regionen, så Camargue skulle blive en krigshest. Men dette forsøg vil ikke give noget positivt resultat. I 1806 blev der igen krydset med samme formål i studerierne i Provence, omorganiseret af Napoleon den Første, som introducerede hingste af forskellige oprindelse. Da Camargue-hesten var grundlaget for arbejdet, rekvirerede Napoleons hære et stort antal heste fra regionen i 1807. Det er på dette tidspunkt, at degenerationen af løbet vil begynde. Først og fremmest fordi opdrætterne, af frygt for at se deres heste forlade, skiller sig af med de bedste for at erstatte dem med defekte heste, som helt sikkert vil blive ignoreret af hæren. Så ved oversvømmelserne i 1789 og 1791, som vil forårsage episotier og sygdomme, også spille en rolle ved at påvirke hoppernes styrke. Mens Camargue-hesten allerede er svag, vil dens græsgange blive reduceret på grund af rydningen og tørringen af mosen. Efter denne mørke periode vil de smukkeste heste definitivt gå tabt. Omkring 1875 vil tilbagegangen, der vil vare mere end et århundrede, forstærkes, og i 1905 vil der kun være omkring 15 besætninger tilbage. Landbruget, som foretrækker trækhesten, svækker racen yderligere, når landmænd importerer bretonske heste og trækheste fra Maine. Omkring 1950 blev generaliseringen af mekanisering føjet til den lange liste af forhindringer, som Camargue-hesten står overfor. Selvom dens udryddelse synes uundgåelig, vil Camargue-hesten blive reddet takket være det filmiske værk Quen Blanc, totalt filmet i regionen, som fortæller historien om en vild hingst hjulpet af et barn. Mange ændringer i avlen og organiseringen af besætninger vil ske i årene efter. I 1964 blev foreningen oprettet af opdrættere, der var bekymrede for bevarelsen af racen. Den 17. marts 1978 blev oprettelsen af den regionale naturpark Camargue vedtaget, hvilket vil tillade en ny udvælgelse af racen. Med 1 million besøgende fra 1995 vil turistfarmene formere sig, hvilket vil skubbe opdrættere til at regulere aktiviteten. Med en flok på omkring 8.000 heste er Camargue en af de sidste repræsentanter, der lever i naturen i Frankrig.